Der var en gang gælden og roden skov. Hun havde et barn, der var 3 måneder gammel. Hun havde et barn, der var 3 måneder gammel. Jeg bliver skuttet der. Nu må du lære den tekst. Og så kommer hun havde en rød kniv, lang og skarp. Hun havde en rød kniv, lang og skarp. Så kom der med soloen. Den har sagt den i barnets bryst. Hun tog den og stak den i barnets bryst. Nede bag tingstedet. Så 203. Der er kommet 3 mænd og banket på en dør. Der er kommet 3 mænd og banket på en dør. Nede bag tingstedet. Det er sgu ikke fordi den varierer så meget. Fuck godt det er spændende. Og de sagde, er du den kælling, der har dræbt sit barn? Barne, er du den kælling, der har dræbt sit barn? nede bag tingstedet. Og hun svarede som en gammel heks. Ja. Jeg er den kælling, der har dræbt mit barn. Ja, Den kælling, der har dræbt mit barn. nede bag tingstedet. Og de blev rigtig sure. Ja, det gjorde det. Så de tog hende og smed hende i et spjæld. De tog hende og smed i et spjæld. Nede bag tingstedet. Og nu kommer det. Ja, nu bliver det uhyggeligt. Og så gik de ud i værkstedet og hentede det store rev, og de tog hende og hængte hende i en rev. De tog hende og hængte hende i en rev. nede bag tingstedet. Du er død! Og så tænker man nok, nu er Kom der hun en der i af men det er der. For det var inde på barnets liv. Og det var inde på kællings liv. Jamen, Der var det 10 vers, du bare. ja, det var fedt.